Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny Sims-video. I dag så er det altså, at jeg ikke sidder og spiller for nogle Let's Play-familie. No, no. Vi skal i dag i gang med at lave en lille udfordring, og vi skal i dag lave The Sims 4 15 Minutes Build Challenge. Og der er jo noget, der hedder 10 Minutes Build Challenge, 5 Minutes Build Challenge, og så er der selvfølgelig også, og så videre, sådan op til sådan 15, 20 og så videre. Men jeg har valgt at tage den her, der hedder 15 Minutes Build Challenge. Inden vi helt hopper i gang, jeg vil gerne udfordre to personer, der skal lave den her bygge challenge. Og de to personer, jeg udfordrer, det er altså Cage Ryan og Beduna. Så ja, det kan godt være, at I to kan lave den her lille udfordring, og så kan vi se, hvordan I klarer det. Men jeg glæder mig super meget til at finde ud af, hvordan jeg kommer til at klare det, fordi at jeg har det ikke godt med at bygge under stress. Og jeg har allerede sådan i tankerne, hvordan det skal se ud, men of course, så kommer jeg selvfølgelig til at glemme det. Altså sådan, jeg kommer så meget til at, mess it up. Så, okay, jeg havde lige TikTok åben. Ja, sorry. Men jeg tænker, jeg finder lige tidtagningsappen på min telefon, og så prøver jeg at gøre noget mega fancy noget, så det kommer op på skærmen. Også hedder det jo. Så, jeg finder lige 15 minutter. Okay, vi gør os lige klar. Super. Og hvis der selvfølgelig er nogle andre af jer, der sådan har lyst til at lave den her challenge, er I selvfølgelig velkommen til at gøre det, og så kan I måske bare putte det under hashtagget HiSimming. Altså sådan, så kan jeg jo se det, når det er, at jeg lige tjekker det galleri, of course. Så ja, okay, jeg glæder mig super meget. Okay, 3, 2, 1, nu. Okay, jeg har sat 15 minutter af til det her, okay. Det første, jeg havde tænkt på, det var, at jeg ville lave sådan en slags indhak her. Godt. Det er det første. Så tænker jeg, at vi har de her to, og så har vi eventuelt de her tre. Godt. Og så gør vi sådan her. Det kan være sådan, okay, nej, det her, det fungerer bare overhovedet ikke. Okay, jo, måske fungerer det sådan her. Fordi så kan vi jo sige, at det her, det bliver slettet. Så har vi sådan en slags lille indgang lige her, måske. Og så kan det her være sådan trapperne, og vi kan lave et lille fundament, måske. Så hvis vi siger, at det her, det er indgangen. Okay, det her, det bliver så svært. Det er indgangen. Det her, det er vores toilet, og så har vi sådan selve stuen og køkkenet og værelset inde i et. Så det tror jeg altså godt kan gå an. Jeg er ikke 100% sikker, men det håber jeg og regner med, at det godt kan. Så vi skal lige have fundet en sådan dør. Døråbner. Er det, hvad hedder de her ting? Indgangspartier, men jeg ved ikke, hvad de hedder. Så det er super fedt. Jeg ved bare ikke lige, der burde det være en af dem der, hvor de sådan er større. Hvor det passer sådan til tre. Er det ikke det? Eller er det bare mig, der tror, der er det? Så må vi nok bare slette den her. Det kommer bare til at se virkelig underligt ud. Nå, det er vel også bare fuldkommen lige meget. Måske vi skulle move den her lidt ind. At det er lidt mindre toilet. Ej, okay, det er måske lidt for småt. Ej, jeg tænker godt, det kan gå an med det her toilet. Fordi så er der både sådan, måske sådan bad, og så er der sådan toilettet, og så er der så selve vasken. Det kan godt gå ind. Det prøver vi bare så at se med, om det kan. Så vi laver også lige en skorsten her, for jeg har det med, at jeg elsker sådan at lave sådan nogle forskellige ting her. Så, og så kan vi lige lave taget her. Okay, vi har taget. Det må gerne være sådan her. Bum, bum, bum. Bup, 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 bup. Okay, det kan vel godt være taget. Og så kan vi selvfølgelig sige, at taget også skal have sådan en her slags indhegningsting. Og jeg elsker bare at lave sådan nogle ting. Ja, det er okay, gud. Vi flytter den her. Den her kan godt være lige herover, fordi at det ligner bare, at der ikke er super meget plads derovre. Altså sådan, ja, det ser i hvert fald ikke særlig pænt ud, hvis I kiggede sådan, fordi så var der sådan tre hak ting. Men det her synes jeg faktisk er meget pænt. Og så kan vi faktisk lige move den her lidt op. Okay, nej, det kunne vi åbenbart ikke. Jeg vil bare gerne have mulighed for at move den op. Jeg ved ikke lige, hvad for en ting, men nu siger jeg det. Commando shift. Alt shift. Shift alt. Shift tab. Okay, nej, jeg kan ikke huske det, fordi det er meget svært at finde ud af, hvordan man tilføjer de der ekstra flere muligheder ting ved taget. Okay, det kan jeg ikke bruge tid på nu. Det kan jeg virkelig ikke. Ej, det ser bare så dumt ud. Nå, det må det jo bare gøre. Måske vi sådan kunne flytte dem her lidt op, og så kunne vi måske få sådan en af de her, der er lidt pæne. Jeg ved ikke lige, hvorfor der står, jeg kan kigge på dem der. Det har jeg faktisk nok. Men, okay, det her er faktisk meget hyggeligt. Det der er hyggeligt. Okay, det tager vi. Og så skal vi så have en halvvæg heroppe. I guess. Ved du hvad? Det er faktisk mega hyggeligt. I don't know. Det synes jeg, det er. Og vi slår selvfølgelig lige BB Move Objects til. Ja, super nice. Okay, så lad os se her.
Jeg ved ikke, om det skal være sådan nogle årstider-vinduer, fordi at hvis I kender mig rigtig godt, så elsker jeg de vinduer. Men det kunne godt være, at vi måske skulle køre efter sådan de her måske. Ej, den vil faktisk være mega pæn. Oh my god. What, den var cute. Okay, det kan godt være, at vi tager den. Ej, fordi overvej lige, hvor pæn den er. Okay, det gør vi. Det er pænt. Og så kan vi måske gå med de her to, I guess. Sådan nogle pæne nogle her. Og de skal måske lidt mere op. Ser det egentlig pænt ud, hvis de kommer så meget op? Ved hvad, det gør det. Det ser faktisk fint nok ud for mig. Så. Og nu tænker jeg, at vi går efter et lille gult hus, måske. Sådan. Hvis I kender Little Simsy, så elsker Little Simsy at lave sådan nogle blue suburban houses. Og altså sådan, jeg synes, altså sådan, det er sådan her nogle ting, hvor der er sådan blot, hvor det er blot. Altså det her blå maling, eller blå vægmaling, jeg ved ikke hvad det hedder. Blå tapet, blå trætapet, ja. Men det kan jeg rigtig godt lide at lave, og jeg tænker, jeg vil gerne bygge mig ud i at sådan lave nogle gule nogen, fordi at en af mine yndlingsfarver, det er så meget gule. Hov, hvad kommer jeg lige til at gøre? En af mine yndlingsfarver, det er så meget gule, så jeg tror godt, det kunne fungere. Okay, lad os se her. Og I må meget gerne skrive noget i kommentarfeltet, sådan, hvordan I synes, jeg klarede det, og hvordan I synes, jeg klarede det indtil videre, om I tror, jeg faktisk kommer til at klare det. Det kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig at høre. Oh my god, der er 10 minutter tilbage. Okay, lad mig se. Ej, det her det er da faktisk ret cute. Og så kunne vi jo gøre sådan her. Altså havde de faktisk lidt til fælles, de her ting. Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg siger, at de skal have noget til fælles, for det behøver de ikke at have. Men ja, det er bare mig, okay? Og så har vi den her, den passer vel også fint til, men jeg ville bare høre, om der var en i midten, man kunne få. I guess not. Jeg tror ikke, man kan få sådan en, der er pænere i midten. Unfortunately. Nå, så tror jeg bare, vi må tage... Jo, altså den her kan man få i midten, men jeg synes bare ikke, den er sådan super, super pæn. Så tænker jeg altså bare, at lige vi tager den her. Det er der ikke noget problem i eller sådan noget. I don't think so. Jeg tror ikke, der er et problem i det. Så vi tager den, og vi tager den bare i den her lille, hyggelige, hvide farve. Og vi skal selvfølgelig have et sådan tapet, som vi skal have til huset. Eller ikke tapet, men sådan der... Hvad hedder det der nu? Guldting. Og jeg går lidt ud fra, at vi måske kunne bruge sådan noget... Noget wood-agtigt. Altså det her. Men det er bare ikke så pænt. Det er faktisk mega svært at finde ud af, hvad man vil lave her. Det kunne også være, at det skulle være sådan her, eller om det skulle være sådan her. Eller vi skulle måske have den her. Okay, det her det er faktisk fuldkommen svært. Vi tager noget sten. Det er vel også lidt bedre nogle gange. Bare at finde noget sten og putte på. Og stenen kan jo ikke skifte sådan der så meget i farver. Det er faktisk ret nederen. Fordi jeg har ingen idé om, hvordan det skal se ud, altså. Lad mig se. Okay, der er 8 minutter tilbage. Jeg stiller den lige op sådan et bedre sted. Jeg har ikke tid til at bruge tid på det der. Vi må virkelig bare hoppe videre i gang. Altså sådan... Gud, altså, det her det skulle hurtigt. Så, lad os se. Lamper. Ja, lamper der tænker jeg bare, vi kan tage... Vi tager og starter ud med dem her. Det er de normale lamper, jeg hele tiden elsker at bruge. Og det er dem, vi selvfølgelig lige starter ud med. Vi skal også have sådan et slags gulv, vi kan putte. Og jeg går egentlig bare ud fra, at vi kan bruge noget sådan træ. Så eventuelt det her. Det bliver vi nødt til at gå med. Og så siger vi, at vi skal have det her. Og det kan vi bare lige give den her farve til at starte med. Jeg ved ikke, om vi kommer til at nå at ændre det. Så siger vi, at herop vil vi gerne have køkkenet. Så der kan vi vælge noget... ja, jeg har ingen idé. Altså sådan det her måske, eller... Eller det her, ved du hvad, vi går med det her. Det er vel meget pænt. Så, det går vi med. Og så siger vi bare, at vi skal have sådan en hyggelig køkken. Eller, ja, bare en hyggelig køkken. Et hyggeligt køkken. Ja, okay, jeg kan ikke finde ud af det lige nu. Men, lad os se. Vi siger, at vi måske vil have dem her fra Jungle Eventyr, eller så vil vi have noget CC. Ved du hvad? Jeg skulle måske bare lade være med at køre med CC, fordi så kan I også downloade det her hus. Så jeg prøver at køre det uden custom content. Så lad os prøve at finde ud af, hvordan det kommer til at fungere. Jeg kan ikke finde ud af at snakke. Oh my god. Okay, vi tager det her. Og så ændrer vi lige sådan her. Så siger vi, at så vil vi gerne have et eller andet. Der er et
vi gør det sådan her. Vi kommer til at gøre det sådan her. Det tror jeg er meget bedst. Og der er 6 minutter tilbage. Ved, vi kan ikke nå det her. Ej, jeg klarede det virkelig dårligt. Jeg troede lige, jeg havde så lang tid tilbage, men det har jeg bare overhovedet ikke. Så lad os se. Sofaer. Jeg har ingen idé, fordi jeg bruger så mange forskellige sådan custom content sofaer. Så måske vi bare skulle tage den her sengesofa. Altså sådan, og jeg må lige undskylde, at man lige kunne høre min telefon. Okay, jeg bliver nødt til at tage den der seng, der er der. Fordi det her, det fungerer ikke. Okay, der er den. Puha, det her, det bliver svært. Oh my god. Ja. Det bliver faktisk fuldkommen svært. Vi sætter den bare lige her. Og jeg ved det godt. Det her, det er et vindue. Så jeg tror ikke lige, vi skal stille det der. Jeg tænker, vi stiller vinduet her eller sådan noget. Det er vel... Okay, det er faktisk mega dumt, så der er ikke nogen vinduer bagpå. Det var synd. Og så tænker jeg, nu har vi jo en seng. Det er det basale, vi skal have. Så tænker jeg, at det er meget klogt, hvis vi laver en dør, og så laver vi bare toilettet. Fordi at, ja, vi skal have et toilet. Og så siger vi, at vi finder bare lige noget hurtigt noget hertil. Ja, hvad ved det, vi bliver bare lige nødt til noget. Bum. Og toilettet, der kan vi sige, at der skal vi have... et pænt toilet. Vi kan tage det her, kan vi for eksempel tage. Og så kan vi sige, at vi skal have en bruser. Den her er faktisk meget pæn. Den kan vi jo måske tage. Og så kan vi lave den i sådan en hyggelig lille farve her. Ja, super duper. Og så der kan vi også have noget. Vi kan lige gøre det her. Og så kan vi sige, at vi skal have et spejl. Oh my god, der er 5 minutter tilbage. Puha, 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 puha. Okay, det her, det er virkelig godt. Det er virkelig godt. Oh my god. Okay, og så skal vi have et tæppe. Og tæppe, der kan vi nok bare gå ud med det her, måske. Altså, jeg er overhovedet ikke sikker på det her hus, og jeg ved godt, jeg kommer til at fejle så meget, fordi... Altså, det er meningen, det heller ikke skal være super pænt. Det må selvfølgelig gerne være meget pænt, men det behøver ikke at være super pænt, fordi det bliver det her aldrig. Så ja, jeg tænker, at vi går videre med køkkenet, hvor vi altså skal have en vask. Og vasken kan vi bare putte lige her. Hov. Okay, vi putter vasken lige her. Ej, okay, nej, vi putter den lige der. Og så skal vi have en køkkenø. Det synes jeg faktisk er en meget god idé. Så vi finder en køkkenø. Køkkenø. Jeg kan ikke finde noget snak. Okay, nej, altså hvad laver den? Okay, vi skal have det. Og jeg tror mig bare, at det vil være en god idé at gøre sådan her. Hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det lige min katte derude på toilettet. Der sådan... Ja, jeg tror, de skider. I don't even know. Altså sådan... Så hvis I kan høre noget sådan... der krasser, så er det bare lige dem, der gør det ved deres kattebakke. Okay, lad os se. Det her, det burde vist være vores køkkenø, og så har vi et lille sted at spise, så vi kan sige, at det her det er et sted, de kan spise. Jeg ved ikke, om der er andet, vi mangler. Vi mangler nok bare lige en anden cute lille kaffemaskine, altså. Det kan vi bare sætte der. Super hyggeligt. Godt. Og jeg vil gerne have nogle planter, fordi at planter er jo meget pæne at have i Sims. Og de pynter jo også bare super meget op, så det tænker jeg da ikke, der er noget problem i. Oh my god, okay. Det her, det skal gå mere chip, det skal. Okay, lad os se. Jeg ved ikke, om vi kan putte den her. Her. Ved, det kan vi godt gøre. Det gør vi bare. I don't care. Det kommer ikke til at passe så meget med farven. Oh my god. Jeg bliver nødt til at stoppe med min farvesnak. Og så sætter vi... vi kan sætte... Okay, vi kan sætte den. Og så putter vi bare lige et lille tv. Eller ikke et tv. Vi skal, oh my god, vi skal også bruge et tv, jo. Okay. This is gonna be so wrong. Oh my god. Køkkenøen synes jeg faktisk er fin nok. Måske den bare skulle gå lidt mere op. Hvis den kan det. Okay, det kan den godt. Oh my god, min katte, de larmer sygt meget. I må lige undskylde. Og jeg tænker, vi siger, at vi skal have et tv herover. Det er vel altid fint nok. Det kan vi altid, ja. Noget, det er fint nok. Det har vi bare. Og så ved indgangen, der tænker jeg, at vi kan have en lille sofa, måske. Bare sådan... Der, okay, den er alt for stor, den her sofa, ved. Vi har ikke tid til at finde mellem alle andre sofaer. Gud, jeg har mange sofaer. Og de fleste er bare sådan custom content. Altså... Okay, vi har også den her. Den tager vi. Den her er meget pæn. Det er ikke en sofa, det er sådan... Stol er det jo faktisk. Så... Vi stiller den der, og så siger vi, at vi har en lille plante. En lille plantested herovre måske. Okay, der er virkelig ikke særlig lang tid tilbage. Oh my god. Okay. Stop dog.
Og så skal vi have et lille tæppe. Og jeg kan mærke, at jeg skal ud og skille min kat ud efter det her. Det kan jeg love jer for. Så det skal nok blive sjovt. Og så siger vi, at vi skal have et billedmaleri eller sådan noget. Lad os se. Okay, vi tager det her og gør det lidt større. Nej, okay, det gør vi ikke. Nej, det er ikke særlig pænt. Og gør det større, så gør vi sådan her. Okay, vi vil gerne have, at der er lidt mere prettiness i det her hus. I stedet for, at det ligner sådan... Jeg har ingen idé om, hvad vi skal kalde det. Okay, sådan... Det her indgang ser faktisk meget pænt ud. Nu skal vi bare have et tæppe herover. Og jeg går lidt ud fra, at vi måske bare kan bruge det her tæppe, måske. Altså, jeg har ingen idé, fordi at tæppet burde vist bare passe. Altså sådan... Hvad? Vi går med det tæppe. Det bliver vi nødt til. Og så siger vi, at vi bare skal have et eller andet billede heroppe på væggen. Oh my god. 36 sekunder, venner. 36 sekunder. Okay, vi gør sådan her. Jeg tror, at jeg ikke har glemt noget. Oh, jo, jeg har. Jo, jeg har så. Okay. Trapper. Fundamentet skal en smule op. Og vi siger... Oh no, hvorfor virker det ikke? Okay, trapperne, de skal være her. Bum, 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 bum. Fundament, skynd dig hejs. Oh nej, vent, det var ikke det her fundament. Det var ikke det her. Det, jeg vil bare have noget. Okay, vent, det har jeg. Jeg har allerede at vide. Nå, okay, vent. Okay, vi kan ikke nå mere. Jeg nåede at få kreeret det her. Så jeg er faktisk, for at være ærlig, så er jeg faktisk en smule stolt. Jeg synes, det er det blevet pænt, og det er faktisk blevet meget sådan... Hvis jeg for eksempel havde ændret lidt mere i den her bolig, altså sådan for eksempel, er der nogen lavet en pænere indgang, eller sådan noget i den stil, så ville det jo nok være lidt pænere, eller sådan lavet et hegn her, og nogle planter, og sådan en lille path over til, og så videre. Så tror jeg altså, det ville komme til at være meget pænere. Men det her, det er jo en 15 minutes build challenge, så det er i hvert fald det, jeg havde nået at lave. Så ja, jeg håber selvfølgelig, at K-Train og Beduna har tænkt sig at lave den her lille challenge her, som jeg har udfordret dem til. Og til jer, der ser med i videoen, I må meget gerne skrive, hvordan I synes, jeg klarede det, om I synes, jeg klarede det pænt. Eller ikke pænt, men om I synes, jeg klarede det godt. Og vi har allerede en vask, og vi har faktisk alt det, vi har brug for. Altså for at kunne sådan leve her. Faktisk, okay jo, jeg var lige usikker på, om man kunne slå sengen ned, men det kan man godt. Man kan bare slå den ned, så det skal nok blive godt. Puha. Ja, og så har vi selvfølgelig også lige vores toilet her. Og hvis I godt kunne tænke jer at se mig lave en, kan man sige, renovering på det her, hvor det er sådan, gør det pænere og mere hyggeligere, så skal I bare sådan skrive noget i kommentarfeltet, så kommer der nok en lille speedbuild op med det. Men i hvert fald, tak for at se med. Jeg håber selvfølgelig, I godt kunne lide den her video. Hvis I godt kunne lide den, må jeg elsker den, husk at give den et like. Husk selvfølgelig at abonnere på kanalen og tryk på klokken lige ved siden af for at få en lille notifikation på hver video, der kommer op på kanalen. Jeg er simpelthen velkommen til at join min Discord-server, som der er et link til i beskrivelsesboksen. Ellers så kan jeg så bare følge mig ind på de sociale medier. Der er links af det hele i beskrivelsen. Så tusind tak for at se med, og så ses vi altså bare i næste video. Hej hej!